Og tilsvarende faktisk også, når det kommer til den personlige udvikling. Hvis vi ser på, hvad det er for personlig udvikling, der er tale om, når man inden for erhvervslivet sender medarbejdere på kurser i personlig udvikling, så vil jeg våge den påstand, at det ikke så meget sådan noget med, at man skal erkende sit eget væsen, finde ind til sit eget væsen som den, man er i sig selv, de muligheder, man har i sig selv, herunder også erkende begrænsningerne for ens væsen og finde en plads i en større helhed. Det er derimod sådan noget som at finde ind til eventyrlysten i en selv, som det hedder, og risikovilligheden i en selv. Det bliver man så sendt på kursus i, og så kan man sige, at til trods for, at selv det her det hedder personlig udvikling, så er det jo noget, der finder sted på samlebånd, og i sidste ende, så bliver vi måske bare mere ens igennem de kurser. Pointen er i hvert fald, at der er 2 ting her, som har prioritet i videnssamfundet, viden og såkaldt personlig udvikling. Og at det betyder, at der er 2 elementer, man kunne sige 2 komponenter i os som mennesker, som bliver sat på dagsordenen, nemlig henholdsvis forstanden og følelserne. Men der er en tredje komponent, som der ikke rigtig bliver taget højde for, og som ikke rigtig bliver kultiveret, og det er den, vi traditionelt har kaldt for fornuften. Og når jeg siger det, så lyder det måske meget enkelt, men der ligger jo en tung filosofisk ballast bag sådan en distinktion, som jeg opererer med her imellem forstand og fornuft. Filosofisk betragtet er der overhovedet ikke tale om det samme, når man siger henholdsvis forstand og fornuft. Hvis jeg skal give en kort karakteristik, vil jeg sige om forstanden, at den opererer med årsager og virkninger. Forstanden kalkulerer, den finder forklaringer, den tænker nytteorienteret. De moderne videnskaber er stærkt afhængige af forstanden. Og det er også forstanden, der er kilden til al den her partikulære viden, som bliver prioriteret i videnssamfundet. Men hvis vi skal se på os selv som mennesker, hvad der må kvalificere os specifikt som mennesker, hvad der er det særlige for os som mennesker, så er det ikke forstanden, og det er ikke den partikulære viden, som vi er i stand til at producere med vores forstand. Som mennesker udmærker vi os derimod ved vores evne til at kunne tænke over de oplevelser, som vi selv har. Reflektere over vores erfaringer, sætte vores viden i perspektiv, reflektere over vores tanker og vores adfærd. I det hele taget perspektivere os selv, hvad vi gør, og hvad vi opnår af indsigt. Og det gør man ikke med forstanden, filosofisk betragtet i hvert fald, det gør man derimod med fornuften. Dermed også sagt, at fra fornuften får vi ikke viden i den forstandsmæssige forstand, men vi får derimod indsigt. Eller vi får med andre ord det, som man tidligere kaldte for visdom. Skal jeg sætte lidt flere ord på, vil jeg sige, forstanden føjer det konkrete ind under almene begreber. Og det gør den så for at slå noget fast. Forstanden tænker bestemmende, konstaterende, identificerende. Fornuften sætter derimod det, som forstanden bestemmer, og det, som den skiller analytisk ad for at kunne forestille sine bestemmelser, det sætter fornuften i forbindelse med hinanden igen. Fornuften forbinder det analytisk adskilte. Og det gør fornuften ved at orientere sig efter idéer. Fornuften benytter sig selvfølgelig af begreber. Fornuften bygger, så at sige, på forstanden, men den orienterer sig samtidig også efter idéer. Og når man siger idéer, jamen, så har man med noget at gøre, som handler om alt det, der ikke umiddelbart kan iagttages empirisk. Det mere uhåndgribelige. Det, som vi ikke kan vide noget bestemt om. Og Kant, den tyske filosof Kant, vil jo så sige, at en idé er for eksempel sådan noget som Gud. Ikke? Vi har en idé om Gud, men vi har ikke nogen erfaring for, hvad Gud er. Og dermed også sagt, at med det guddommelige, der har vi med noget mere omfattende at gøre, end hvad der ligger på det rent begrebslige plan. Verden som helhed, som må spille en rolle i måden, hvorpå man tænker arkitektur, er også en idé, som man orienterer sig efter. Sådan en tænker som Kant er nemlig præcis en af de her store klassiske filosofer, som har gjort et vigtigt nummer ud af et skelne imellem forstand og fornuft. Og i forlængelse af den distinktion, som han i høj grad byggede sine 3 kritikker op på baggrund af, i forlængelse af den, der formulerer han også en distinktion imellem det, som han kaldte for henholdsvis skolefilosofi og verdensvisdom. Det er en distinktion, som han opererer med i den første kritik, den om den rene fornuft.
Og det fremgår så af hans distinktion, at skolefilosofi er filosofi bedrevet som en teknisk disciplin, som kun beskæftiger sig med nogle spørgsmål af en analytisk karakter, som optager den her disciplins eksperter. Altså nogle analytiske spørgsmål, som interesserer fagfilosofer, vil vi sige i dag. Og som de her fagfilosofer så er tilbøjelige til at tro, at de er i stand til at finde nogle sikre svar på. Det er sådan noget, skolefilosofer bedriver. Verdensvisdom, det er derimod en filosofisk tænkning, som beskæftiger sig med noget, der i princippet interesserer alle, siger Kant. Og med det der mener han, at verdensvisdom handler om for eksempel etiske og eksistentielle spørgsmål. Så vi kan tale om noget sådan som en verdensvis tænkning, til forskel fra en skolefilosofisk tænkning. Og den verdensvise tænkning, den reflekterer altså over spørgsmål af almen interesse. Og den gør det faktisk også lydhørt over for menneskers erfaringer og over for det almene i det individuelle. Og en af mine pointer, når jeg trækker det her filosofiske tankegods ind på banen, er, at det i dag er værd at slå et slag for det, som Kant kalder for den verdensvise tænkning. Det er værd at give den skolefilosofiske tænkning udfordring fra en mere verdensvis tænkningsside. Når jeg siger det, så har det noget at gøre med det, vi også hørte om i introduktionen, ikke? Altså den akademisering, der finder sted af hele uddannelsessystemet. Vi kan se, at uddannelsesniveauet stiger hele vejen rundt og gør det til stadighed år for år. Uddannelserne bliver mere og mere akademiske hele vejen rundt, og det gælder for eksempel også de kunstneriske og de pædagogiske uddannelser. Det er jo også noget, som vi ser i Danmark i meget høj grad. Men problemet med den her akademisering kan være, at den måde, hvorpå den bliver praktiseret, ikke er, at der bliver tænkt mere filosofisk, men at der bliver teoretiseret mere over tingene. Og jeg skal ikke gøre mig klog på, hvordan det forholder sig i Norge, og slet ikke på, hvad der sker her på stedet. Men jeg ved lidt om, hvad der foregår i Danmark, og der har jeg i hvert fald kunnet iagttage, at der nogle steder er en tendens til, at der bliver teoretiseret mere, end der bliver reflekteret filosofisk over tingene, og at det er en konsekvens af akademisering, og jeg vil sige en uheldig konsekvens, set med mine øjne i hvert fald. Hvis jeg skal ligesom forsøge at forklare, hvorfor det sker, så tror jeg, det har noget at gøre med, selvfølgelig, at det er en meget vanskelig proces at gå igennem. Det er en uhyre vanskelig transformation at realisere, og at den inviterer til, at man importerer en akademisk tankegang, som allerede er institutionaliseret andre steder, på det universitære humaniora for eksempel, på kunsthistorie, på et institut som mit osv. Og hvis det så forholder sig sådan på humaniora, som jeg sagde indledningsvis, at på humaniora bliver der teoretiseret mere i dag, end der bliver reflekteret filosofisk, så får vi jo ligesom den samme sang på de uddannelser, der akademiseres under import af tankegangen fra humaniora. Det kan have den konsekvens, at den, der er praktiker, kommer på afstand af sin egen praksis, i stedet for at få en større indsigt i, hvad det er for erfaring og hvad det er for viden, som egentlig allerede ligger i den pågældende praksis, men måske endnu ikke bevidstgjort for praktikeren selv, eller i hvert fald måske ikke artikuleret endnu, og slet ikke omsat i akademisk viden. Altså kommer på afstand af, i stedet for egentlig at få en dybere indsigt i den pågældende praksis. Men så bliver resultatet alt i alt af akademiseringen jo ikke mere, men derimod faktisk mindre indsigt. Og det er det, som jeg kalder for det potentielt uheldige resultat af den. Især også fordi, hvis det nu faktisk forholder sig sådan, som mange siger, at vi lever i det her videnssamfund i dag, jamen så lever vi i et samfund, som er præget af en række specialiserede ekspertkulturer. Og vi lever i hvert fald i et samfund, som kræver interaktion på kryds og tværs af forskellige kulturer og forskellige nationaliteter og verdensdele osv. Og i sådan en verden, der er der brug for at modvirke snæversyn. Og det vil også sige sådan noget som at
modvirke det snæversyn, der hedder, at teoretikere ligesom lukker sig inde med teorien selv, og praktikere alene sidder med det praktiske. Altså, der er brug for at ligesom bevæge sig på tværs af teori og praksis og få dem forbundet. Og det er også et argument for, at der snarere er brug for verdensvisdom inden for skolefilosofi, for nu at sige det med Kants ord. Det vil sige, at der er ikke brug for filosofi forstået som en teknisk specialitet for eksperter. Der er ikke brug for teoretisering i den her betydning af ordet, men der er brug for filosofisk tænkning, som er lydhør over for menneskers erfaringer, og som derfor også er af mere almen gyldighed, end teoretiseringen er. Den skolefilosofiske eller teoretiske tankegang sætter skel imellem teori og praksis, og dermed sætter den også skel imellem mennesker. Og det gør den, fordi den lukker sig om sig selv og sin egen ekspertkultur. Den verdensvise tænkning har derimod af væsen afsæt i praksis. Det var netop en del af Kants definition på den. At den beskæftiger sig med de spørgsmål, som udspringer af praksis. Menneskers spørgsmål, kunne man sige. De spørgsmål, som vores erfaringer rejser. Og det er også i praksis, at den verdensvise tænkning finder sit formål, nemlig i ønsket om at forstå menneskers erfaringer, og i ønsket om at befordre almenvældet. Så den verdensvise tænkning repræsenterer en mere erfaringsnær tænkning, som faktisk af væsen går på tværs af institutionelle skel. Nu har jeg været en tur tilbage i historien, ganske sådan, antydningsvist i antikken, og jeg så ellers i hvert fald i 1700-tallet med Kant. Hvis jeg skal hoppe op lidt nærmere på vores egen tid til det 20. århundrede, så vil jeg sige, at en distinktion, som den Kant formulerer mellem skolefilosofi og verdensvisdom, kan faktisk genfindes i det 20. århundredes hermeneutiske fenomenologi. Og det siger jeg til trods for, at hermeneutiske fenomenologer, som for eksempel Martin Heidegger og Hans Georg Gadamer, jo selv lagde meget stor afstand til Kant. Altså, de anså Kant for at være en tænker, som har en bevidsthedsfilosofisk tilgang til tingene. Og en tænker som Heidegger formulerer jo selv i stedet for en eksistensfilosofisk måde at forholde sig på, og Gadamer arbejdede videre i forlængelse af Heidegger. Men man må samtidig også sige om både Heidegger og Gadamer, at de mente begge, at vi står ikke over, eller vi står i verden ikke som subjekter over for objekter. Det var det afsæt, som deres kritik af Kant havde. Den der konstellation af at stå som et subjekt over for et objekt, den konstellation, der er forudsætningen for, på en gang forudsætning for og et produkt af den forstandsmæssige tankegang, den konstellation, den befinder vi os først i det, vi er over i den forstandsmæssige tænkningsregi. Men før eller under den forstandsmæssige tænkning, der befinder vi os i en erfarende relation til os selv og til andre mennesker og til verden. Og i den der erfarende relation, der er vi ikke på teoretisk afstand af tingene. I den erfarende relation til verden er vi derimod faktisk altid allerede helt ude ved tingene. Benjamin vil også sige, at i det øjeblik, hvor jeg for eksempel et sted, altså det som man sådan forstandsmæssigt betragtet ville sige, et sted ude i horisonten, erfarer et træ, der er jeg egentlig selv ude ved træet, i min iagttagelse af træet. Men det er jo ikke sådan, man tænker, når man ligesom ser det i den forstandsmæssige bestemmelse af det, der er jeg her, og træet er derude, og så forsøger min forstand ligesom at række ud til træet. Heidegger og Gadamer siger, at vi er faktisk som udgangspunkt i en erfarende relation til verden, og der er vi altid allerede ude ved tingene. Der er ikke nogen forstandsmæssig skærm imellem dem og os. Det er sådan i korte træk et væsentligt element i den eksistensfilosofiske tilgang. Og den er radikalt forskellig fra Kants bevidsthedsfilosofiske måde at tænke på, fordi hos Kant der er vi netop subjekter over for objekter. Og det gør det netop meget svært at forklare, hvordan vi overhovedet er i stand til at erkende noget uden for os selv,
Og det kan man så sige er en vigtig begrundelse for hele det arbejde, som han lavede med sine 3 kritikker, ikke? At han måtte forsøge at besvare det her spørgsmål, hvordan lader erkendelse sig egentlig overhovedet gøre for sådan nogle størrelser, som står der sådan isoleret i sig selv.